Hej alle sammen, og velkommen til, ja, hej. Velkommen til den her video, og velkommen til Christian endnu en gang. Mm. Ja, jeg sidder lige med sådan en lighter i hånden, og jeg kan se, at der står rigtig skævt. Nå, jeg sidder lige med en lighter i hånden, og med den her, fordi på den måde, som vi sidder i dag, så kan den her så ikke stå nogen steder. Men jeg har jo den tradition, at den skal være med i alle mine adventsvideoer, så selvfølgelig skal den også være med i dag. Så jeg holder, og så, som så vanligt, så tænder gæsten. Så jeg tænker egentlig bare, at du tænder, og jeg holder. Fantastisk. Det er sådan en med børnetingene. Ja. Så skal jeg stille den der, ikke? Nu vil jeg stille den der. Den der. Jeg tænkte bare, at jeg startede med den anden. Nå. Og så har vi altså fået tændt adventskransen, men den kan ikke rigtig stå nogen steder. Så jeg tænker, at vi stiller den her ved siden af jer. Og så kan I godt nok ikke se den, men så kan vi sidde og kigge på, hvor køn den er imens. Så kan vi kigge på den, mens vi filmer. Som sagt, velkommen til den her video og glædelig anden søndag i advent. I dag der har jeg fået lukket min kæreste til, som jeg også kan se ved siden af sådan nogle her papirer. Man plejer godt at vide, hvad det er ligesom går ud på, når man ser de her papirer. Det er en Most Likely 2 i Christmas Edition. Og jeg har fundet nogle spørgsmål på internettet. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi tager den fra en ende af. Der er 15 spørgsmål, og så må vi jo se, om vi er enige, eller om vi er dybt uenige i de her spørgsmål. Den hedder faktisk Mr. and Mrs. Christmas Christians. Jeg tænker bare, at vi starter med det første. Og det første er, hvem køber de bedste gaver? Okay, vi tæller ned, ikke? Hvad sådan noget hedder, tænker jeg. 3, 2, 1. Hvad har du sagt? Du har sagt mig, jeg har sagt dig. Det er lidt sådan, det skal være, skal det ikke? Nok lidt fordi, at du køber de fleste gaver, men jeg går mest ud af dem. Ja, præcis. Mm. Det er nu derfor, jeg har sagt dig, fordi Christian han er meget sådan, når han giver gaver til mig eller sådan noget, så er det virkelig gennemtænkt. For eksempel så har jeg fået en pakkekalender i år, som han sådan helt selv har lavet, hvor jeg sådan... Jeg har også købt ham en pakkekalender, men jeg er sådan gået i magasin og købt den, hvor han ligesom har siddet selv og lavet den. Så derfor så er det sådan, altså jeg køber tit Christian gaver, men når Christian han så køber eller giver mig noget, så har du sådan, måske lidt mere tænkt over det, end jeg har. Den næste er, hvem drikker mest over the festive period? Jeg tror det er sådan over fest, altså fest, de festlige lejligheder her i løbet af julen, ikke? Oh, det ved jeg ikke. Har du en idé? Ja. Okay, 3, 2, 1. Ja, det var vi enige om. Jeg tænkte bare sådan, det må være dig, det. Der går ud og hygger med dine venner og sådan noget. Der tror jeg ikke, der er så meget, der skal forklares. Nej. Hvem sådan efterlader deres juleshopping sådan til, altså hvem gør det sådan senest, eller man kan sige, hvem er altid i sidste øjeblik med juleindkøb? Mm. Okay. 3, 2, 1. Nu. Du sagde dig selv også. Ja, jeg har også sagt mig selv. Jeg tror, det var i god tid. Ikke med alle gaver. Ikke med alle gaver. Nogle gaver køber jeg i god tid. Altså det er sådan ofte, så ved jeg, hvad jeg vil købe, men jeg gør det altid i sidste øjeblik. Hvem da? Jeg har bare dårlig tid. Du har bare dårlig tid. Jeg har bare dårlig. Generelt, ja. Okay. Ved du, hvad du køber mig? Jeg ved godt, hvad jeg skal købe til dig. Men jeg har ikke købt det hele. Det hele? Mm-hmm. Nummer 4 spørgsmål. 4. hvem har sådan den bedste julefrokost på arbejdet? Mm. Oh, det ved jeg ikke. Altså det er sådan lidt svært, fordi den eneste julefrokost du har været til, det var sammen med mig på vores gamle arbejde. Ja. Er det ikke lidt aspekt 2? Jo. Skal ikke bare sige det? Det er aspekt 2. Ja, det er aspekt 2, fordi jeg har ikke lige fået nyt arbejde, men jeg har i hvert fald det første jul, jeg har på mit nye arbejde, så jeg har ikke prøvet julefrokost der endnu, og det samme med dig. Så det er sådan, vi har kun prøvet en julefrokost sammen, så der tænker jeg bare, det vi siger. Og spørgsmål nummer 5. Hvem spiser mest julemad? 3, 2, 1, nu. Det må helt klart være dig, du æder så fucking meget. Og det er ikke kun mad, det er også juleslik, julechokolade, julechips, hvis man kan få det. Det er alt, der bliver spist. Og især når det er jul, fordi så må man gerne, og så har han en god undskyld. Ja, jeg elsker pebernødder, pindekager, brune kartofler, flæskesteg. Hvem er den mest dovne over juleperioden? Og det er spørgsmål nummer 6.
Okay, er du klar? Interessant. Interessant. 3, 2, 1. Hvorfor har du sagt mig? Hvorfor du sagt mig? Fordi du bare generelt er en meget doven person. Jamen det vil sige, jeg er meget doven, men du bliver doven i juleperioden, fordi så er du sådan, det er koldt, ja, det er ikke udenfor. Det er faktisk en god dag. Ja. Så den er, det er nok lidt, snift. Ja, det er nok lidt os begge to. Okay. Who believed in Santa? Åh, jeg skal glæde på engelsk. Det er fordi, de er på engelsk, de her spørgsmål. Hvem troede på julemanden i længst tid, da man var barn? Okay. 3, 2, 1. Det var nok for mig. Jeg troede på julemanden i rigtig mange år i hvert fald. Eller sådan, jeg tror mere sådan, jeg synes ideen om julemanden var hyggelig, og så ville jeg gerne ligesom blive ved med at tro på det. Fordi så fik jeg gaver af julemanden. Men jeg kan huske det sidste år, hvor julemanden han kom hjem hos os. Det var min morfar, eller sådan min bedste venindes far, der var julemand. Og jeg synes, det var så pinligt, fordi jeg vidste jo godt, at det var min bedste venindes far, men alligevel var det jo meget hyggeligt. Så det er nok mig, der har troet på ham længst tid. Men jeg tror, jeg troede på Nisse længst tid. Min far, han snød. Snød han det? Ja. Hvordan det? Vi har aldrig sagde sandhed til mig. Jeg synes, at vi kunne ikke tro, at der var Nisse. Altså, jeg får stadig chokoladegaver af julenissen i min julesok derude. Og jeg ved jo godt. Ja, jeg ved jo godt, det ikke er julenissen, men det er da meget hyggeligt. Det er sådan en god tradition. Hvem bliver sådan mest sådan excited, når det er jul? Hvem er sådan størst julefan, eller hvad man kan sige? Okay. 3, 2, 1. Ja. Ja. Ja, det er mig. Jeg starter allerede med at høre julemusik lige så snart radio så op, spiller det. Christian han bliver træt af det, inden det bliver 1. december, fordi jeg hører det hele tiden. Det er nok mig. Jeg har altid godt kunne lide julen. Jeg synes, det er... Årh, god tradition. Virkelig hyggeligt. Du hiver den lidt for langt. Jeg sidder også nogle gange og ser julefilm om sommeren. Det er meget hyggeligt. Hvem laver den bedste julemad? Altså, nu er der ikke nogen af os, der har prøvet at lave julemad nu. Men det ved jeg ikke. Skal vi bare sige mig? Skal vi bare sige dig? Ja. Jeg synes, vi er gode i fællesskab i et køkken. Ja. Det er vi faktisk. Så skal vi sige os begge to. Ja. Fordi vi har ikke prøvet det endnu, men vi tror da på, at så kan det være, at jeg måske kan finde ud af at lave noget af det, og så kan du finde ud af at lave noget af det andet. Og så kan vi samarbejde. Samarbejde kommer man langt med, ikke? Aftalen. Hvem åbner deres gaver hurtigst? 3, 2, 1. Du ventede lige sidste af det, ikke? Ja, men jeg ombestemmer det. Du er bare meget glad for julen, men når jeg først får mine gaver, så sådan... Jeg har også altid, også lige sådan, jeg var barn, helt lille, altså, jo, jeg havde selvfølgelig glædet mig til gaverne, men jeg var ikke sådan en, der bare sad ved bordet og trippede og sådan, nu vil jeg åbne gaver, altså, jeg kunne godt lide hele juleaften. Ja, jeg kunne godt lide gaverne. Du var lige gaverne. Jeg var altid sådan, hvornår danser vi rundt om træet, for jeg vidste, efter vi danser rundt om træet, så var det julegaver. Hvem sådan falder sådan, altså, hvem er sådan, hvordan oversætter man den elveren? Hvem falder sådan oftest i søvn foran fjernsynet? Hvad er det med julen at høre? Nå. Alle julefilmene er så kedelige. Vi siger 3, 2, 1. Silly. Har du sagt mig? Ja. Har du sagt mig? Fordi der er lidt søvn i tv. Julefilmen gør du da? Nej, ikke engang. Nå, det er nok faktisk ikke engang løgn. Det er nok mig. Jeg kan godt lide at sove. Det er nok bare mest. Også mig. Ja, også dig. Men når der er film, så sover du ikke. Hvad betyder kæve? Hvem synger bedst? Ja. Lad os bare sige det. Hvem synger bedst? 3, 2, 1. Du vendte den lige sidste øjeblik, ikke? Hvorfor det? Jeg troede faktisk, den var på dig. Nå. Jeg synger ikke særlig her. Nej, han gør et ihærdigt forsøg rigtig tit. Og det er også rigtig godt, ikke? Ja, nej. Det, jeg er glad for, at du synes, jeg synger godt. Eller i hvert fald bedre end dig. Bedre. Hvem ville vinde en snibboldskamp? 3, 2, 1, nu. Jeg hader snibboldskamp. Vi skal jo lege snibboldskamp. Det er det værste. Jeg kan også huske i sådan folkeskolen, når man gik der, og hvad hedder det, så havde vi sådan en stor græsplæne, sådan en fodboldbane, og der var alle 7. 8. 9. klasserne, de var altid dernede, og så når man var de mindre elever, så blev man altid hed ind på fodboldbanen, og så fik man snevasker. Jeg har aldrig nogensinde fået en snevasker, fordi i juleperioden, der var jeg flere tusind meter væk fra den der fodboldbane, for jeg skulle være med i kan snevæsker. Tøs. Jamen, jeg hader det. Må jeg give den snevæsker i år? Nej, det skal du. Jo. Okay, den her, den kan jeg faktisk meget godt lide, og jeg ved, at der godt være, at det svarer.
Hvem sådan køber de mest sådan, jeg ved ikke om man siger tankefulde gaver, men sådan dem der sådan er tænkt mest over. 3, 2, 1. Det var det, vi snakkede om før. Ja, det var det, vi snakkede om. Jeg synes bare, at nummeret er god, jeg vil have med. Det er Christian. Christian, han tænker rigtig, rigtig meget over gaver. Og hvad han giver mig, det er noget sæt. Så. Og jeg tror faktisk, ja, vi er faktisk nået til det sidste spørgsmål, og det allervigtigste spørgsmål, synes jeg, for jeg ved allerede godt, hvem der gør det. Hvem bygger den bedste og flotteste snemand? 3, 2, 1, nu. Jeg har sagt mig. Jeg er bedst. Nej, jeg bygger det største snemand. Det er jeg ikke sikker på, at det er den bedste. Det er det for mig. Så snart der kommer sne, så bygger vi en snemand. Ja. Kan være, at vi gør det til en video, det ved jeg ikke. Det kan også bare være, at vi gør det, fordi vi synes, det er sjovt. Men hvis vi gør det til en video, så kan I jo bedømme, hvem der er bedst. Og jeg tror, det er mig. Det bliver så sidste gang min adventskalender, hvor at jeg har en gæst med. De to andre, der kommer det kun til at være mig. Jeg skal så kigge på. Det håber jeg godt, I kan nøjes med. Tænker jeg godt, I kan. Og ja, så glædelig jul. Og godt nytår. Ja, det kan man godt sige. Tak fordi du ville være med. Og så må I have det super dejligt, indtil vi ses i min næste video. Hej hej. Ciao. Ciao Bella.